Lørdag den 5. februar kaldte Ringsted Morskabsteater til informationsmøde for årets udendørs lystspil, Svend, Knud og Valdemar. Mødet henvendte sig til de frivillige og til dem, der ønsker en båd. Interessen for at være med var overvældende. Omkring 40 frivillige og bådfolk var mødt frem. Kim Helmer, der er produktionsleder, orienterede om tidsplanen og de overordnede linjer. Stykket opføres fra den 9. til den 18. juni i Ringsted Lystanlæg og med pavillonen som baggrund. Rasmus Thorup, stykkets instruktør og medskuespiller, gav en introduktion til opførelsen og dens baggrund. Svend, Knud og Valdemar og ikke mindst naturligvis teatertruppen Det Piberske Selskab. Historien i historien. Det bliver vildt, det bliver kaotisk og særdeles kikset, sagde Rasmus. 32-50 stykker. Er der ikke nogen, der kan den? Nej, det kan så meget godt. Nej, det er også lige meget. Det er sgu lige meget. Ja, det skulle bare have sagt. Det skulle bare have sagt. 1980. Det er jeg aldrig. Og det her. Får du din kamera? Vi har ingen penge, sagde Bjørn Mølgaard, der har ansvaret for pladsen. Så uden frivillige til at slide og slæbe, og uden bådfolk til at skabe miljøet, går det ikke. Her er en meget forløbigt layout. Vi starter vores tour de force med en tur ned ad en handelsgade. Der er råb, tant og fjas. Pengene skifter hænder. Både sælger og køber er godt tilfredse. Så en tur op i luften med udblik over teaterområdet, med bænkerækker og scenen, der er tordnende bifald. Interessen for at deltage var overvældende. Mange bådfolk bekræftede allerede på mødet, at de ønsker at være med. Men der er brug for flere, sagde Kim. Også gerne for folk, der bare ønsker at være med uden på forhånd og vide præcis med hvad. Så har vi måske mulighed for at sætte nogle hænder ind der, hvor der er behov. Så kom bare frem. Skriv en mail til Bjørn.